Goddag og velkommen til madmagasin Havborg Petersen. Jeg sidder i dag med Warfood ekspert Simon Helberg. Simon, hvad er Warfood sådan helt grundlæggende? Raw food, det er sunde økologiske planter fyldt med energi. Det består udelukkende af grøntsager og grøntsager. Det er intelligent mad, og der er masser af energi i det, og du får masser af livskvalitet, og du bliver simpelthen bare en bedre person generelt. Så super duper. Altså, det kommer til at påvirke dit udseende, du kommer til at stråle mere, siger det bare. Du bliver toptrænet, og du bliver bare super duper på alle måder. Okay. Hvordan tilbereder du så Warfood? Jamen, raw food, det skal ikke tilberedes. Det skal bare spises råt. Sådan er det. Så det er super. Og så bliver man bare sund og klar på alt her i livet. Der er simpelthen ikke nogen tilberedning. Det skal ikke blende, eller jo, nogen blender det, hvis de gerne vil have en lækker broccoli smoothie eller sådan noget, det ved jeg ikke. Nogen blender der, men for det meste så skal det bare spises råt. Skal man se Warfood som supplement til ens hverdagskost, eller er det en hel livsstil? Raw food, det er for nogen en livsstil. Andre de bruger det bare som supplement til deres mad, men der er eksempler på masser af kendte, der har tabt rigtig mange kilo på at spise raw food. De er simpelthen bare blevet sådan nogle flotte mennesker, fordi de har spist raw food. Lidt ligesom mig. Har der været lavet nogle forsøg, som kan understøtte teorien omkring Warfood? Ja, der var engang lavet et forsøg med 900 katte, hvor den ene halvdel af kattene de fik serveret forarbejdet mad, og den anden halvdel fik serveret uforarbejdet mad. 10 år senere, så var dem, der havde fået forarbejdet mad, de havde så ingen problemer. Nej jo, de havde problemer. De havde masser af problemer. De var syge og dårlige og sterile og deforme, og de lugtede, og alt var galt med dem. De kunne lige så godt få sprøjten med det samme. Dem, der havde fået uforarbejdet mad, altså rå kost, de var sunde og raske og friske, og der var ingen problemer. Efter 10 år. Okay. Så det understøtter lidt min teori, at raw food, det simpelthen bare er det bedste. Altså, jeg har hørt noget om, at enzymer det er en vigtig del af Warfood. Hvorfor er det så vigtigt? Jamen, enzymer, det er jo det, som nedbryder vores proteiner, når vi spiser maden. Altså, det er det, som simpelthen får det, vi spiser, ud i kroppen. Det er enzymerne, der hjælper til med det, og der er masser af enzymer i raw food. Og ja, enzymer det er simpelthen super duper. Hvorfor er der flere enzymer i Warfood i forhold til almindelig mad? Jamen det er fordi, når man varmer forarbejdet mad til op over 42 grader Celsius, så dør enzymerne. Og det er det, der er noget pis, fordi enzymer det er simpelthen så vigtigt, at vi får det. Og det får man ikke, når man opvarmer sin mad. Og derfor mister man en masse enzymer til at nedbryde de proteiner, man spiser. Og alt det der. Ja.